Nå, hej. Ja. Ja. Jo. Det tror jeg. Get the for the win. Get the for the win. Ja. Du har kun Deagle, og jeg er uendelig. Ja, det er den her bane, jeg er uendelig skud i nu. Så jeg kan bare spray totalt. Han kom underground. Ja, du har nok HP til det. Han er der. No! Svend Bent for the win. Ja, det Svend Bent, det er vores klan. Ja, og jeg er mega nu. Og han er deroppe, så. Boom. Boom, headshot. And hit down. Fuck. No! No, jeg nakkede sgu da en. Hit det for the win. Jeg har AVP. Det var det, jeg nakkede en med. Jeg ownede en med AVP. Fuck. Jeg synes, det går meget hurtigere, når jeg optager imens. Min mus, den går hurtigere, når jeg optager. Okay, Svend Bent mod. Wow. Det er bare ham der Kjær, der hacker. Han er... Nej, Kjær. Han er Warhawk. Jeg kan bare tydeligt huske en Swordhack, der spillede. Nå, jeg så. Af for helvede. Jeg har AVP. Nej. Kjær sommerferie. Ja. Ej, det går sgu ikke så godt for mig og Nora lige nu. No. No. Fuck. Jeg rammer helt vildt dårligt med AVP. Jeg tror, jeg skal bruge M48. Ja, det kan jeg se. Ja, det er jeg. Jeg har... Og ja. Jeg fik et wallhack. Jo. Nej, men det er fordi du har muted mig i spillet. Det har du sikkert. Nå. Han kommer. Udlav headshot. Der kommer også en bagfra. Jo, der var en der... Jo, du kan selv se den video, jeg lægger ud. Der kan du selv se, der kommer en bagfra.
jeg har ikke noget penge til en deal. Af for helvede. Godt noget. Han er her. Jeg kunne lige høre soundsene. No. Ja, han er i glasbur. Han har også uendelig skud om der kjær. Ja. Det ved jeg ikke. Nå. Hofte. Ja. Sådan der nu. 2 dejlige sprays. Nå, så kommer der en bagfra. Den er lige bare en lortehave. Ja, jeg tager den ned fra. Nå ja, så tager jeg den bare stadig bagfra. Ja. Jeg glemte at se, hvornår jeg startede. Nå, pas på. Nej. Det er irriterende, når man har uendelig skud. Altså, når de andre også har uendelig skud. Ja, det er dejligt, men når de andre har uendelig skud, så er det. Jeg stopper snart nu. Jeg stopper nu, YouTube. Så vi ses.